dag er klima på alles læber. Verdenslederne er efterhånden enige om, at vi står over for et fælles problem, der skal løses. Men hvordan griber løsningen af problemet an? Hvor omfattende er klimaproblemet, og hvilke løsningsmuligheder har vi? Atmosfæren er en af forudsætningerne, der gør lyset på jorden muligt. Når solens stråler rammer jordoverfladen, reflekteres de infrarøde stråler tilbage ud mod rummet. En del af de infrarøde stråler absorberes af de gasser, vi kalder drivhusgasserne, og reflekteres tilbage mod jorden. Denne effekt kaldes drivhuseffekten. Uden drivhuseffekten vil livet på jorden se helt anderledes ud. Gennemsnitstemperaturen vil være 33 grader koldere. Når drivhuseffekten er blevet et problem i dag, skyldes det, at vi udleder store mængder CO2, som er en drivhusgas. CO2'en stammer blandt andet fra vores produktion af energi, som sker ved afbrænding af fossile brændstoffer. Når vi øger mængden af drivhusgasser i atmosfæren, vil atmosfærens evne til at reflektere solens infrarøde stråler tilbage mod jorden tiltage. Dette vil medføre, at jordoverfladens temperatur vil stige. Denne menneskeskabte temperaturstigning kaldes den globale opvarmning. Når temperaturen stiger, påvirkes jordens økosystemer og vejrsystemer. Gennem de seneste år har målinger vist, at isen ved polerne svinder ind ved afsmeltning. Dette er et problem, i det vandstanden i verdenshavene herved stiger. Samtidig vil drivhuseffekten forværres, i det isen ved polerne er med til at reflektere en del af varmestrålingen fra solen. Når isen smelter, vil varmestrålingen fra solen derfor ikke reflekteres i samme grad. Temperaturstigningen har også indflydelse på jordens vejrsystemer. Vi har i de seneste år observeret ændringer i jordens vejrsystemer. Tørke og ørkenspredning har hærget i områder, der i forvejen har manglet nedbør, mens voldsomme nedbør og storme er raset over i forvejen fugtige områder. Den øgede mængde af CO2 vil medføre en forsuring af verdenshavene, som optager en del af atmosfærens CO2. Forsuring af havet vil især skade de økosystemer, der har tilpasset sig den oprindelige surhedsgrad. Heriblandt kan nævnes koralrevene, som er yderst følsomme over for selv små forandringer i pH-værdi og temperatur. Hvis koralrevene forsvinder, vil tusindvis af arter miste deres levested, og hermed vil den globale opvarmning altså forringe biodiversiteten i verdenshavene. Der er ifølge fremtrædende klimaforskere ingen tvivl om, at den globale opvarmning er menneskeskabt. Den stigning i atmosfærens indhold af CO2, vi har observeret i de seneste år, overgår næsten alle stigninger set tidligere i jordens historie. Det er netop op til menneskeheden at bremse eller vende udviklingen. Hvis vi ikke standser den globale opvarmningsudvikling, kan det få konsekvenser, som vil true menneskehedens eksistens. Fremtrædende klimaforskere har opstillet forudsigelser af, hvilke konsekvenser forskellige gennemsnitlige temperaturstigninger vil afstedkomme, og det er tydeligt, at vi, hvis temperaturstigningen fortsætter, vil nå til et punkt, hvor den negative udvikling ikke længere kan vendes. Rigtigt, at klimaforandringerne er menneskeskabte, og det med tiden true vores eksistens, og kan det i så fald måske være en fordel for os i de nordlige lande. Med os i studiet på Klimakanalen har vi i dag klimakritiker Fabian Favrskov og klimaforkæmper Lisbeth Svane. Velkommen i studiet begge to. Lisbeth Svane, du har gennem længere tid forsket i og beskæftiget dig med klimaforandringer. Hvad er ifølge dig den største udfordring, vi står for i forbindelse med klimaforandringerne? I forbindelse med de temperaturstigninger, vi har set i de seneste år, er afsmeltning af isen ved polerne en reel trussel for kystbefolkningen i mange lande. I det vi forskere regner med, at vandstanden i verdenshavene vil stige med ca. 7 meter, hvis udviklingen fortsætter. Samtidig vil afsmeltning af gletsjere betyde, at en stor del af befolkningen i mange lande vil mangle rent drikkevand. Ydermere vil tørke, som følge af ændrede vejrsystemer, fører til både mangel af drikkevand og mangel af mad, som følge af, at landbrugssektoren sættes i stå i mange lande. Alle disse faktorer vil føre til, at vi de næste år vil opleve et stigende antal klimaflygtninge i de lande, som ikke i første omgang berøres meget hårdt af klimaforandringer. Mangel på rent drikkevand, tørke, oversvømmelser og klimaflygtninge mener jeg er de største udfordringer, vi står overfor i de næste år. Fabian Favrskov, du har jo lang tid kritiseret, at verden benytter store økonomiske ressourcer på at forebygge og bekæmpe klimaforandringer, når vi stadig har andre uløste menneskelige problemer. Ja, det er jo vigtigt at forstå, at klimaforandringerne ikke er det eneste problem, vi mennesker står overfor.
Et af de mange andre problemer er at finde inden for lægekundskaben. Vi ved, at vi med tiden vil blive resistente over for antibiotika og penicillin. Og hvis ikke vi gør noget for at udvikle og forske inden for medicinen, vil det få katastrofale følger, fuldt sammenlignelige med klimaforandringerne. Måske endda værre. Det nytter med andre ord ikke noget at sætte pengene på en enkelt hest. Et andet vigtigt problem er den lavere fertilitet hos mænd, som man ser i mange af verdens lande. Det er også en stor udfordring, der er tvingende nødvendigt at løse for at sikre menneskehedens overlevelse. Hvis vi som art her på jorden vil overleve, må vi altså have mange bolde i luften, og ikke blive for snæversynet og kun fokusere på løsningen af enkelte problemer. Sidst men ikke mindst er klimaforandringerne et problem. Vi har økonomiske midler til at tilpasse os. Det gælder ikke de andre udfordringer. Ja, det er jo et andet synspunkt, der ses her. Er det så overhovedet nødvendigt at gøre noget ved klimaændringerne, Lisbeth Svane? Ja, det mener jeg bestemt. Hvis vi fortsætter som nu med at producere energi ved afbrænding af fossile brændstoffer, viser langt størstedelen af forskernes resultater, at temperaturen fortsat vil stige. Hvis temperaturen stiger blot 2 grader, vil 100.000 vis af mennesker dø af hedebølge. 10 millioner mennesker vil berøres af tørke og oversvømmelser. 40-60% flere mennesker i Afrika vil udsættes for malaria. Vi kan altså se, at en forebyggelse af klimaændringerne også vil virke sygdomsforkæmpende, hvilket Fabian Favreskov jo også er tilhænger af. 2 grader er den mest optimistiske forudsigelse af, hvor meget temperaturen vil stige, og der er stor sandsynlighed for, at den vil stige mere, og dermed have endnu større konsekvenser. Vi har desuden brug for at effektivisere vores energiproduktion, og det er efterhånden kendt fakta, at vores ressourcer af olie og kul ikke er udtømmelige. Det er altså derfor under alle omstændigheder nødvendigt at finde alternative energikilder. Klimaforandringerne påvirker hele verdens befolkning, og selvom Fabian Favreskov mener, at verdens økonomiske ressourcer kan benyttes bedre, hvis vi ikke fokuserer på forebyggelse af klimaforandringerne, viser langt størstedelen af forskernes resultater, at klimaforandringerne efterhånden vil udvikle sig, således at de truer menneskehedens eksistens. Ja, nu er der jo ikke nogen grund til at male fanden på væggen. Det er selvfølgelig vigtigt at anerkende, at vi ikke kan lade stå til, hvad angår klimaforandringerne. Dog mener jeg ikke, det er nødvendigt at sætte alle vores ressourcer ind på bekæmpelse af klimaforandringerne. Vi skal distribuere vores midler, så vi fokuserer på løsninger af flere problemer og ikke bare et enkelt. Og med det som sidste ord afslutter vi denne debat. Tak til jer begge. Nu vil vi se nogle forskellige forslag til, hvordan verdens økonomiske ressourcer skal fordeles i henhold til løsning af klimaproblemet. Vi har fået nogle bud på, hvilke udfordringer vi vil støde på i fremtiden. Men hvordan skal vi løse disse problemer? C'est certainement important que nous focalisons sur le développement de nouvelles technologies durables de production d'énergie. En France, nous focalisons surtout sur le développement d'énergie nucléaire. Et nous pensons que c'est une bonne alternative de combustion de combustibles fossiles. En produisant l'énergie nucléaire, nous pouvons réduire notre émission de CO2. Man vet at oljeressourcerne i Nordsøen på et tidspunkt slipper op. Derfor fokuserer man på at udvikle alternative energikilder, så at hvert land kan udnytte sine naturlige ressourcer på bedst tænkelige måde. På Island har man med i øjeblikket et projekt, der involverer geotermisk energi, og dette er muligt, da Island har let tilgængelighed til kilder i undergrunden. I Norge er afprøvet med vandenergi fra fjellene, med utnytte smeltevandet til at drive turbiner, som kan produsere energi. Vi har netop et samarbejde med danske Vestas, som skal igangsætte en produktion af vindmøller, som skal sættes op langs den norske kyst. De fleste forskere er altså enige om, at omfanget af klimaproblemerne er betydeligt. Hvis vi skal løse problemet, er vi nødt til at handle. Vi er i gang med udvikling af bæredygtig energi, der vil mindske vores CO2-udslip. Vi kan altså konkludere, at vi er godt i gang med at finde mulige løsninger på klimaproblemet. Det eneste tilbageværende spørgsmål er nu blot, om verdens statsledere vil kunne enes om en aftale til løsning af klimaproblemet.